Der var gået nogle år, og der havde været forskellige problemer med igennem de forskellige læresituationer. Og pludselig en gang blev vi bedt om, at vi skulle strejke. Jeg synes, det var noget forfærdeligt pjat, at vi ikke kunne få lov til at undervise. Og så gjorde min kollega det, at jeg blev valgt som tillidsmand. Og det var jeg de sidste 12 år, jeg var lærer på Bordings Friskole. Og så samtidig gik det videre, at jeg kom med i de friskoles lærerforening. Og det kostede mig mange møder, men så kunne jeg selvfølgelig få fri. Og det endte jo med, at jeg endte i 1994. Og der var det sådan, at der sad jeg i 3-4 foreninger, og det var meget ekstra arbejde. Så må jeg vende tilbage til 1972, hvor der kom der nogen og spurgte, om ikke jeg var interesseret i LOF. Og det var jeg for så vidt også, og jeg blev meget hurtigt endnu mere interesseret, end det, jeg havde regnet med, for det varede ikke længe, inden jeg sad både i Amtsstyrelsen og i Landsorganisationen, og så var jeg i 8 år i forretningsudvalget, og det tog også meget arbejde. Men samtidig så gjorde det også det, at man kom i forbindelse med mange, mange mennesker. Og jeg mødte den gang Poul Hartling, der var statsminister for Venstre, og han havde et meget dårligt valg, og så skulle han jo så til at søge noget andet arbejde. Og den 8. december, det var i 1977, havde vi LOF et stort møde på Ostefri og Efterskole planlagt, og der skulle Poul Hartling komme. For det var netop den dag, han blev udnævnt som FN's flygtninge højkommissær og skulle være i Genève i Schweiz. Og så var vi sammen med de tre. Det var Poul Hartling, det var Hilmar Baunsgaard og det var Anker Jørgensen. Og det var en meget spændende aften. Der var 400 mennesker i hallen, og jeg kan huske, vi sad inde ved Kofod i kontoret, og så siger Anker, så går vi. Og da han opdagede, at hallen var fyldt, så sagde, så går du et skridt bag efter mig. Og det var en festlig og en fornøjelig aften. Det var Jørgen Thorgaard, der var dirigent og ordstyrer, efter at jeg havde budt velkommen. Men så efter, at mødet var over, skulle vi så ind og have et stykke mad. Og det gik ikke helt stille af, for vi var 13 der, fordi Hartling havde haft den samme chauffør som Hilmar Baunsgaard og som Anker Jørgensen også havde. Og han skulle så også med, for han var chauffør for Anker Jørgensen den aften. Og det mente Kofod, det han kunne ikke have 13 mennesker. Men enden blev, at vi var der alle sammen. Og jeg kan huske den der dialog, der var imellem de der tre med statsministre, eller forhenværende statsminister. For pludselig siger Hilmar Baunsgaard, sig mig engang, Poul Hartling, hvad kendskab har du i grunden til flygtninge? Jo, for ved sidste valg, der flygtede halvdelen af mine vælgere. Og så grinede de selvfølgelig alle sammen. Men efter den aften der, var der nok kommet et venskab imellem Poul Hartling og os, for vi fik julekort i de 6 år, han var i Schweiz, og vi fik mange breve om, hvad han oplevede dernede. Kofod, som du nævner, han var forstander på Osted Fri og Efterskole. Kofod var forstander på Osted Efterskole, og han havde været ung lærer dengang, som jeg var pedel, og vi havde et meget godt forhold, og det har vi stadigvæk, når vi mødes. Han er pensioneret og har været det i lang tid. Hele det møde med disse tre statsministre, det må have været lidt af en opgave at få stavlet det på benene. Det var en stor opgave, og det tog meget, meget lang tid, for der skulle ringes og skrives til alle,
Men jeg havde jo det fordel, at jeg havde Jørgen Thorgaard som siddende og hjælp med at skaffe vi med telefon forbindelse med de forskellige. Jørgen Thorgaard skal lige sige, at han var præst i valgmenigheden i Oksel. Ja, det var han, men samtidig sad han ind som journalist ved Danmarks Radio, og han havde jo også nogle fantastiske gode forbindelser. Jeg mindes stadigvæk en dag, hvor jeg skulle have besked om, Anker Jørgensen kunne komme. Og det... Nej. Det starter bare forfra igen, så. Ja. Jeg mindes stadigvæk, at vi gerne har haft Jens Otto Krag som med, for han havde været statsminister. Men for forbindelse med Jens Otto Krag, det var lidt besværligt. Og derfor skulle jeg så ringe til købmanden deroppe, hvor han havde sommerhuset, for han vidste, hvornår Jens Otto Krag, han stak af. Det var oppe i Skiveren, ikke? Det var oppe i Skiveren. Ja. Men så pludselig så kom det besked fra Socialdemokratiet, at vi kunne få Anker Jørgensen i stedet for, for det var mere aktuelt på daværende tidspunkt. Og det var et fantastisk møde. Der var over 400 mennesker. Og var der tv på dengang? Nej, det var der ikke. Der var ikke tv, men der var radio, og der var journalister, og der blev skrevet og skrevet om det i meget, meget lang tid. Og jeg lavede en sådan lille folder ud af det, og det tog lang tid, men den er sjov at kigge i, når man tænker på alle de der forskellige ting, der skulle være i orden. Og alle de mennesker, du skulle have kontakt med? Ja. Ja. Din forbindelse i, eller din begyndelse i LOF, hvordan startede det? Nu skal vi lige sige, LOF, hvad står det for? LOF står for Liberal Oplysningsforbund. Og det startede med, at pludselig en dag er der en, der ringer og siger, kan du ikke den og den aften komme op og besøge mig i Osted? For vi skal til at lave noget forening, der hedder LOF. Og det var ikke, fordi jeg dengang rigtig var klar over, hvad det var. Og jeg tog det op, og da vi kommer ind, vi var en 3-4 stykker, så siger vedkommende, der havde inviteret, nu låser jeg døren, og så skal vi have lavet en bestyrelse, men jeg har besluttet, at Flemming Jensen, han skal være skoleleder, han blev siden af borgmester i Lejre, og Eigil Kloster, han skulle være formand. Og det var det arbejde, der startede, som der blev næsten til temmelig meget. For efterhånden kom jeg til at sidde i, som amtsformand, og jeg kom til at sidde i landsstyrelsen, og det endte med, at jeg også kom til at sidde i forretningsudvalget igennem alle de år der. Men samtidig gav det jo også nogle fantastiske forbindelser. Jeg fik meget stor støtte af Knud Holstein Letterborg på Letterborg Slot, og så aftalte vi, jeg tror det var omkring sidst i 70'erne, at vi kunne godt begynde at få noget midsommerfest nede i parken på Letterborg Slot. Men i 1988, der var der Stavnsbånds jubilæet på Letterborg Slot, hvor der var arrangeret både kustoder og så videre. Jeg mindes, at den daværende generaldirektør for DSB, han kom til Lejre i et specielt tog og sammen med sin kone og kørt til Letterborg Slot i hestevognen. Og der sad vi med. Det var en meget sjov oplevelse. Der var noget med Stavnsbåndets jubilæum. Og det var Stavnsbåndets jubilæum, og der var stor tale i parken, og der var optrædende og underholdning, og der var rigtig mange mennesker. Og det tog også meget lang tid at få alt det
stablet op på benene. Men samtidig med alt det her, var du stadigvæk skolelærer? Ja, op var jeg stadigvæk skolelærer i København. Og jeg gik på pension i 1994, sammen med, at min kone også holdt op i 94. Hun var på Oste Plejehjem. Og der var vi enige om, at vi ikke sådan rigtig havde haft tid til at rejse, så vi ville have en ordentlig tur. Og vi besluttede os til, at da jeg havde haft historiefortælling på skolen, og jeg ville gerne til Israel, og så bestilte vi en tur til Israel sidst i september måned. Men lige 8 dage før vi skulle afsted, blev virket indlagt på Roskilde sygehus akut, og det viste sig, at det var kræft, og hun var syg i 3,5 år, og døde den i 1997, i den 31. marts. Og i de sidste 5-6 måneder, hun levede, lå hun på eneværelse på sygehuset i Roskilde. Og der var jeg selvfølgelig både først og sidst. Jeg fik lov til at ånde blomster om formiddagen, inden jeg startede på kontoret ved LOF i Roskilde. Og 8 dage før, at Birgit hun døde, det mindes jeg stadigvæk, så siger hun, har du papir og kuglepen med i aften, når du kommer? Jamen, vi har da skrevet alt det, der skal skrives. Nej, jeg mangler noget. Og da jeg kom om aftenen, så bad hun mig om at skrive. Hun lavede selv sin dødsannonce. Hun ville ikke have alle de blomster, for hun kunne ikke se dem. Og derfor sagde hun, at de skulle gå til Roskilde sygehus, til kræftafdelingen. Det skulle stå specielt i dødsannoncen. Og der kom også mange penge, men der kom også mange blomster. Jeg har set i din gæste på, at du blandt andet har haft besøg af Poul Reichhardt. Ja, altså, man kan pludselig blive overrasket. Men det er jo ingen sag noget, det er glædelige overraskelser. Pludselig en aften, det var bælragende mørk, klokken var 5, der skulle være teater i Svorslev, og vi skulle over se en teaterforestilling. Og så da klokken den er 17, ringer det på døren, og vi går ud og låser op, og ud stod Poul Hartling. Nej, Poul Reichhardt. Poul Reichhardt. Vi starter lige en gang til. Udenfor, kan du sige, stod... Udenfor, der stod Poul Reichhardt. Og vi blev godt nok meget, meget forbavset. Men Poul Reichhardt kom indenfor, og vi havde det hyggeligt, han fik et glas. Han kom for at sige, at vi havde en aftale om, at han skulle underholde og optræde på Letterborg Slot ved midsommerfest ved næste sommer. Men det kunne han ikke, fordi han havde fået en jordomrejsen med I.C. Laursen. Han havde jo som ung været sømand. Og, men han kunne sagtens skaffe mig en anden, og så sagde han, om vi kunne bruge Poul Bundgaard, og det kunne vi selvfølgelig. Og så ville han komme igen året efter til fest i hallen op på efterskolen. Og det gjorde han, og det var en fantastisk aften, vi havde på efterskolen der 1,5 år efter. Men altså, Poul Reichhardt, han var meget snaksalig. Jeg tror, dengang han blev der nok over en halv time, og han ville købe huset, for det var dejligt. Og når så Birgit, hun havde været på plejehjem, så kunne hun passe ham. Du har så også været i forbindelse med i valgmenigheden. Ja. Hvordan startede det? Det startede med, at i 1969 skulle Lars konfirmeres. Og han Lars, det er din søn? Det er den ældste af sønnerne. Ja. Og han havde nogle år været meget aktiv i spejderbevægelsen. Men den daværende sognepræst i sognemenigheden, ham var Lars ikke glad for.
Han var meget irriterende, sagde Lars, og han kom med forskellige ting, og det kunne jeg godt holde med ham i, at det var rigtigt. Og han ville meget gerne konfirmeres med Jørgen Thorgaard, og det gjorde jo så, at vi blev medlem af valgmenigheden, og det har vi været meget glade for indtil den dag i dag. Og det har også skaffet mange gode forbindelser. Jeg har blandt andet siddet som repræsentant for den grundtvigske kreds i menighedsrådet hernede i Alderslev i 6 år. Den kirke, I benytter, det er så den lokale folkekirke til jeres gudstjenester? Ja. Valgmenigheden, de har 3 gudstjenester i hver måned. Og når det er i sognemenigheden, for eksempel klokken 9, så har valgmenigheden klokken 10.30 eller omvendt. Og det gælder både for Alderslev og for Ustedområdet. Og valgmenigheden, der er godt og vel 400 medlemmer. Og det var den vej, du kom til at kende Jørgen Thorgaard? Det var den vej, jeg kom til at kende Jørgen Thorgaard, og siden har jeg også fået godt kendt med de, der kom efter Jørgen Thorgaard. Og i øjeblikket er det Laura Lundager Jensen, som er meget aktiv i valgmenigheden og er en meget dygtig præst. Så næsten hver søndag, når vi siger, når der er gudstjeneste, så er der også 40 mennesker. Nu har du været involveret i mange ting. Du har aldrig tænkt på at gå ind i politik? Det har jeg ikke. Og det har måske en speciel baggrund. For jeg kendte jo Evan Jensen dengang, vi kom herover, fordi jeg havde mødt ham et par gange i Jylland. Og Evan Jensen, det er den tidligere borgmester i Lejre Kommune. Ja. Og der var noget med, at han mente, jeg var bedst til det kulturelle med at sørge for at få foredrag og så videre i de der forskellige ting. Så derfor, jeg havde i en periode af 4 år siddet i Venstres bestyrelse, men når det var altså LUF, der interesserede mig mest. Men havde du nogen til at hjælpe dig med alt det der i LUF? Ja, det havde jeg. Det var samtidig, og det var nok fejlen af mig, for jeg var nok lidt for diktatorisk, fordi når der skulle vælges ny bestyrelse, så havde jeg idéerne om, hvem der skulle derind, fordi jeg ville helst have, at der var nogen, der godt kunne arbejde og gøre det, og det har det bestemt også været. Jeg har meget at takke for på nuværende tidspunkt, alle de mennesker, som jeg har kendt. Det har været et fantastisk rygstød for alle de år, jeg har levet, og nu er jeg trods alt snart 83,5. Men alt det kunne godt forliges med din lærergerning? Ja, det kunne det, fordi når jeg var meget glad for, og det der med at blive lærer, det fik så stor en betydning. Og tænk, jeg startede som gymnastik- og sløjdlærer, og i løbet af 2-3 år, så begyndte jeg at gå på lærerhøjskolen og blev uddannet med matematik. Og Bording fandt også ud af, at jeg var god til at snakke, så jeg kunne begynde at læse de forskellige ting. Og de sidste år, jeg var på Bordings friskole, der havde jeg kun matematik og historie. Jeg havde 4 gange 4 timer, det vil sige skift i matematik, men så havde jeg 16 fortælle timer i hver uge. Det var en hård program, men det var spændende. Fortælle timer, hvad betyder det? Fortælle timer, det var historie, og det var myter, og det var også religion, og de forskellige højaktuelle ting, som skete dengang, som jeg så fortalte for børnene. Og jeg havde en oplevelse, da Berlinmuren faldt, var der nogen af skolekredsen medlemmer, der var dernede, og blandt andet havde jeg en dreng der gik i 4. klasse,
da han så kom mandag morgen, og vi skulle have historie, kom han og afleverede et stykke sten. Det var fra Berlinmuren, den skulle jeg have, fordi jeg fortalte historie. Underviste du både på friskolen og på efterskolen? Jeg underviste kun. Det er måske ikke helt rigtigt. Fordi dengang jeg gik på sløjdskolen i København, blev jeg jo også uddannet til, at jeg kunne svejse osv. Og så sker der det, at Viby Kommune, Peter Syv Skolen, de havde bygget en ny, meget moderne sløjdsal. Men de kunne ikke få nogen lærer. Og derfor ringede de, om ikke jeg kunne komme ned og undervise ungdomsskolen. Og der var jeg nede 2 år og undervist i sløjd i ungdomsskolen. Og det var selvfølgelig en hjælp til, at så kunne man de der ting, når man for alvor i 69 blev lærer. Men samtidig med, at jeg var sløjdlærer, så skaffede jeg jo også forbindelse flere steder. For eksempel trælasten eller i Roskilde, de leverede træ, og en anden herude fra, som havde en stor værktøjsforretning i Roskilde, leverede alt det, jeg skulle bruge til sløjt. Er der nogen forskel på at være friskolelærer og være lærer i den kommunale folkeskole? Ja, det tror jeg jo, der er. Og det er der måske flere grunde til, at jeg har oplevet. Altså, når ikke man kan blive anerkendt som lærer, når man ikke er uddannet på seminariet, at man har en opvækst, og man har en viden, og til at egne sig noget stof, så er man, jeg vil ikke sige diskrimineret, men så er man ikke noget regnet i med at være i forhold til friskolen. Men friskolen, det betød meget for dig? Men friskolen, det betød rigtig meget for mig, og det har det altid. Og for at vende tilbage lidt til min barndom, den der friskole, der var i Almind dengang, der ville jeg også gerne have været, men far sad i bestyrelsen for kommuneskolen, så det var der jo ikke noget med. Men det var sønnen på friskolen, Erling, som blev en meget dygtig lærer efterhånden, da han blev voksen, men er død for mange år på grund af alvorlig sygdom. Vi var gode venner hele tiden. Det vil sige, at han havde en vis indflydelse på din, hvad skal vi sige, senere gerning? Ja, han havde en stor indflydelse på den. Og det var, når man opdagede det, og man fik det fortalt, at friskolelæreren dengang, han fik jo ikke rigtig kroner og øre. Selvfølgelig fik han lidt i løn. Men han havde en frugthave, og så havde han et drivhus. Og det levede han af ved. Og så kom de der forskellige forældre, som var og havde deres børn i friskolen, så kom de med kartofler, og så kom de med tørv og så videre. At det var jo en mærkelig måde at blive lønnet i 1905 og 6 og 47. Men det var jo nok tiden, og mange var virkelig fattige dengang. Det vil sige, det er jo lidt af en tur, du har taget fra din barndom i Jylland og så til efterskole eller friskole på Sjælland. Hvordan føler du den tid, hele tiden, din virke fra dengang og til nu har været sådan? Jeg føler det, og det er måske lidt overfladisk sagt. Jeg føler, at jeg har haft et fantastisk liv. Et meget spændende liv. Og en gang imellem spekulerer jeg selvfølgelig også på,
at hvis jeg var kommet på mellemskolen i Viborg og kommet på gymnasiet, så havde jeg nok været en anden tilværelse, jeg har fået. Men den tilværelse, som jeg har oplevet, har bestemt ikke kunnet være bedre end den, jeg har oplevet igennem alle disse år. Så du synes, det har været en rigtig god tid? Det har virkelig været en god tid, og det har været en rig tid. Meget rig. Ja. Vi laver lige hak her, fordi du skal lige passe på, at jeg ikke taber mikrofonen. Ja. Ja. Du skal bare ikke holde på den. Nej. Sådan der, ja, ja. Så, ja. Jamen, Er der flere ting, du... Nej. Jeg slukker lige en gang. Der er noget med, at I var med til at starte Borre Vejle. Og Borre Vejle, det er en, et sted, der ligger ned til Roskilde Fjord. Det er et sted i udkanten af Lejre Kommune, ved Gevninge, ned til vandet der. Og det er et meget, meget smukt sted. Det blev startet, og jeg mener, at det var omkring 39-40, at man begyndte. Og som sommeren var gymnasterne nede, og der var plæne, og der blev lavet tilskuerpladser. Og det var altid folk, de skulle have den her Borre Vejle oplevelse. Og det gengik sig med, at år efter år blev det større og større med tilslutning. Men efterhånden så sker der som så mange andre ting med, at der nok kommer nogen, som ikke har så meget styr på det økonomiske. Og pludselig en dag gik det galt, hvor Vejle kunne ikke fortsætte. Den lå så en del år hen, og det begyndte, selvom der var bygget hal, og der var stor bebyggelse med til værelser osv. Og så pludselig en dag er der nogen, der får øje på, at der muligvis kunne komme en efterskole. Og en intermissions efterskole inde i København, eller med søerne derinde, købte pludselig Borre Vejle for mange penge og fik startet. Og nu fungerer Borre Vejle som en meget, meget vigtig og også dygtig efterskole af en meget dygtig forstander, som vi har besøgt nogle gange. Ejgil, jeg vil sige tak, fordi vi må komme. Det var meget interessant at høre din historie.